Se, den starter langsomt. 3, 2, 3, 2, onko bongo. 1, 2, så kører vi. Yes. Tralalala. Nå, det er ikke endnu, der er forspil. Ja, de unge mennesker, de skal bruge 1,5 time på forspil. Hvis du det, kammerat. Og der er sgu mere, hvor det kommer fra. Ja. Koner. Jeg varmer op til det. Så. Yes. Jeg skulle have haft min mandolin med til det her stykke. Så kører vi. Når jeg bliver stiv, så vil jeg gerne slå på tæven. Tasse det hagen. Og tæven, det er jo som bekendt min kone. Og når hun så har fået stryg og brækket kæven, går jeg på SM-klinik hos Lone. Yes, det bliver en god dag. For jeg vil give flere slag. Stuart, han tæsker de fleste. Mænd og koner, og børn og kat og hest, og hun Stuart, han tæsker de fleste. Lige pludselig, og ofte ganske uden grund. Hvis jeg for eksempel går en tur på Istedgade, og jeg støder på en usel dranker, som mig selv. Ja, så kan det ske, at jeg trakterer med et par flade. For sådan er jeg, du ved, der vanker. Kaptajn, det bliver en god dag. Jeg må give flere slag. Yes, så kører vi omkvædet. Jeg vil give test til de fleste. Mænd og koner, og alle dem på Nørreport. Jeg vil give test til de fleste. Yes! Martin Brygman og resten af det brune lort. Jeg vil give test til de fleste. Folk med briller, med Svangsørens radiohold. Jeg vil give test til de fleste. Hvis de driller, og hvis vi ved, at det ikke er kold. Yes! For når man som jeg er vokset op på Islands Brygge, ja, hvad sker der så? Jo, så har man lært at kunne slå fra sig. Ja, og jeg sørger for, at du kommer til at gå med krykke. Og sove på hospitalsmadrasser. Yes. Så kommer det. Det blev en god dag. Jeg fik en del slag. Jeg vil give test til de fleste. Mænd og koner og Super-Brian fra Korsør. Jeg vil give test til de fleste. Bare kom, Anton, så får du fandme til du dør. Tak til dig, godt folk. Kom ikke for tæt på kaptajnen, så er der hånd med og flyveskaller. Sådan skal det være. Han kan stadig slås, selvom man er en gammel havstryger. Tak til dig. Her kommer en lille servicemeddelelse til alle tyske turister. Ich bin auch ein Kaløjl. Der Vangsø-affære.